Der sker ikke rigtig noget lige nu. Hvad fanden skete der? Var der 2? Hvordan springer du til biler, eller? Moon! Jeg spiller tennis med dem. Og tjek. Det så fedt ud, den der landede i skoven. Og hvad skete der? Hvad fanden var det, der kom der? Det er så fedt ud. Den Prøv der, lige bilerne hernede, Brian. Hvad fanden er du Nede henne? på skydebanen. nede mod nordvest. Er det skydebanen? Er I klar? Ja. Den fløj ud i vandet. Den fløj langt ud i vandet. Den her, den får et ordentligt skub. Er I klar? Ja. Ramte ikke. Nej, så var jeg for længe om det. Den der nede i skoven også. Det er så fedt ud, når den rammer træerne og eksploderer ude i skoven. Åh, satan. Det er vi kraftigt med snakke om det i slagmark, det her. Stilstrykpar Lactern og Antons. Det her, det bliver godt, drenge. Lige om lidt, så Er I der klar? så der var en af dem, der rammer om i hovedet på os. Vi er klar. Damn. Jeg går over til vej lige nu. Vi må hellere stoppe, inden vi smadrer så. Men det ser fedt ud med lyset og sådan noget. Ja, det ser sygt ud med alt det røg her. Og bål over det hele. Jeg synes, det ser fedt ud, når det sådan er langt væk ude i skoven og sådan noget.